Jamen, når jeg ser på fake news i dag, så er jeg langt mere bange for den professionalisering af politik, som vi ser også i vestlige demokratier, med en horde af spindoktorer, som konstant spinder historier, bygger historier op, laver narrativer for at få opmærksomheden væk fra de virkelige problemer, og over på meget ofte sociale platforme. Det er meget mere bange for end den russiske trolde her, eller kineserne, som har en eller anden form for forkølet forsøg på at overbevise Vesten om, at de har ret i, hvem der skabte coronakrisen eller noget andet. Det skal vi nok gennemskue. Det andet er meget, meget svært at gennemskue for ganske almindelige borgere.